De vos, vamos a ver. La sede de la pared. Hvad synes I om, der kommer også en dyrepark? Er det cool? Ja! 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 Det vil være vældig fedt. Godt for børn og unge at have et ansvar. I stilhed over for andre mennesker, men det kunne også være andre levende væsener, det kunne også være dyr. Jeg tror, at det er noget, man vokser af, at man virkelig har et ansvar. Og hvis man ikke lever op til det ansvar, så har det en konsekvens. Så jeg tror, at det kunne være super godt for børn og unges udvikling og være med til at drive sådan en park. Jamen, jeg tror, der er mange folk her i Hammershøj, der synes, det kunne være spændende at komme over og se de der dyr. Det kunne være et godt sted at møde andre, og jeg tror, der er mange, der sådan har et eller andet, man kan give til dyrene. Der skal nok være mulighed for at sidde på en bænk, der skal være mulighed for at få noget drikkevand, og det kunne også være rart, hvis der var en god internetforbindelse derover, så man kunne sidde og arbejde.